Forlærer Madsen, Suleiman, dårlig fejl. Med hvad? Godt, kan jeg sige. Men derfor hun er dygtig. Det er da ikke helt fair, hun har den måde på ham, ikke? Hende der lige var inde. Er hun ikke 4 fejl, hende lige har været inde? Jo. Jo, men de sagde 0 fejl. Det tæller ikke at røre, vel? Godt, sidste Henrik. Nej!